Men der er rigtig meget, I skal sætte jer ind i også. Det kan godt virke en smule forvirrende, når man som elev skal til at beslutte, hvad tiden efter folkeskolen skal bruges på. Men for at kunne vælge rigtigt, så er det jo ikke så tosset at vide lidt om, i hvilken retning man skal bevæge sig. For nylig kom det desuden frem, at omkring halvdelen af Ishøjs 8. klasses elever blev vurderet ikke uddannelsesparate, altså ikke egnet til at starte på eksempelvis gymnasiet eller en teknisk skole. Her har vi sådan i grove træk i virkeligheden, hvad det er, I står over for at skal vælge imellem. Heldigvis for byens 8. og 9. klasser, så er der rigtig god hjælp at hente med vejlederne fra UU Center Syd. Faktisk er de så gode til at guide de unge, at centret nu er Sjællands bedste. Jeg tror meget, det handler om, at vi her i vores tre kommuner, både Ishøj, Brøndby og Hvidovre, har rigtig meget fokus på, at de unge skal blive uddannelsesparat, når de slutter 9. og 10. klasse. Der er en lang tradition for et meget frugtbart samarbejde mellem skolerne og UU-centret og en helhedsindsats i alle tre kommuner. UU Center Syd indtager samlet en flot femteplads på landsplan i undersøgelsen, som 9. og 10. klasses elever fra hele landet har deltaget i. Men trods den flotte placering, så vil indsatsen på uddannelsesområdet blot blive intensiveret de kommende år. Jamen, jeg tror dels, vi skal fortsætte det samarbejde, vi har på nuværende tidspunkt, og så skal vi fokusere meget på, at overgangen mellem valget i 9. og 10. klasse, og så starten på en ungdomsuddannelse, at den bliver så tryg som muligt. Og så skal vi i høj grad have involveret erhvervslivet. Der er rigtig mange af de unge, som har brug for at komme ud, måske at besøge lokale virksomheder, og se, hvordan foregår arbejdet, hvis jeg nu skal være tømrer eller beslagsmed eller andet. Resultatet af undersøgelsen, som er foretaget af Danmarks Evalueringsinstitut, viser nemlig, at de unge, udover den personlige vejledning, får meget ud af arrangementer som eksempelvis åbne huse og praktikforløb. Det er klart, at de aktiviteter, der handler om, at de unge kommer ud og ser, oplever og i nogle situationer endda får ting i hænderne, det har en virkelig stor effekt på deres valg efterfølgende, at de får et billede af, kunne det her være mig om et par år? At de får en grundig introduktion til de forskellige brancher, og særligt på erhvervsuddannelsesområdet, men også på det gymnasiale område. At de føler sig trygge ved deres valg, og at de efterfølgende tager et valg, som hviler på en moden overvejelse. Men hvis man prøver sig lidt frem hister her, så kan man måske godt få lov til at komme ud i en uges praktik også. Selvom de mange ishøjskoleelever kan få alt den hjælp, de har brug for, ved vejledere som eksempelvis Vagn Kjeldgaard. Og det er også forskellige de ting, man skal kunne. Alt efter, om man skal i gang med en gymnasial uddannelse, eller, hvis vi vender bladet, man skal i gang med en erhvervsuddannelse. Så tages mor og far oftest med på råd. Således mener 74% af de adspurgte elever, at deres forældre har noget at skulle sige, hvilket man da også er opmærksom på ved UU Center Syd. Vi vil meget gerne samarbejde meget tættere med forældrene. Og i forbindelse med den nye vejledningsreform, hvor en del af de unge skal vælge at udfylde deres ansøgning elektronisk sammen med forældrene, i stedet for sammen med en uddannelsesvejleder, så vil vi selvfølgelig meget gerne i tættere dialog med forældrene. Vi har en række initiativer i øjeblikket, hvor vi i løbet af vinteren her vil invitere forældrene til nogle møder, hvor de kan få information om alle de spændende ting, der venter, når de nu skal til at tilmelde deres unge til en ungdomsuddannelse. Blev I lidt klogere? Ja.